Vi er her, både jeg og flere af mine kolleger er, og ude at lede efter gode selskaber, det er helt sikkert. Jeg var Nordic Venture Forum i dag for forhåbentlig at møde nogle investorer, som vil investere i vores virksomhed. I think this time we had 130 applying. We select about half of them, so we had 68 companies presenting. Wix er en online softwareløsning, som hjælper store service provider, f.eks. teleoperatører, med at øge retention for deres små virksomhedskunder. Jeg regner med at skulle tale med 50-100 forskellige investorer, før vi finder den helt rigtige investor til vores idé, og jeg har måske mødt 10 af. Men det kunne sagtens være, at der var en af de 10, der var den investor, vi ender med at skrive en aftale med. Det vil stadig være svært for unge virksomheder at finde investorerne, og det er jo sådan en matchmaking-event, hvor man får mulighed for, som en lille virksomhed, at komme ud og møde mange investorer på én gang, altså både herhjemmefra og i udlandet. It's very important for Danish entrepreneurs raising money to reach out to their network at large with VC funds, with angels and also with corporate partners, and that needs to be done internationally. Vi laver imaging processing software til at fikse de kvalitetsproblemer, som tv-selskaber i dag har med live broadcast. Jamen, vi leder efter et beløb i størrelsesorden $300,000-500,000. Og for det regner vi med at skulle afgive i størrelsesorden 10-20% af aktierne i vores selskab. There is less investors around, but more and more of those that are still active are taking part in the Nordic Venture Forum. It takes more time for companies to raise money, typically 9 months, 1 year and a half sometimes, but it's the first impressions that count. It's the first relationships that are built here. Vi har allerede nogle indikationer af, at der er nogle stykker, som er meget interesserede, og en af dem er vi allerede i dialog med, så ja, jeg håber da, at nogle af deltagerne her også vil være dem, som i den sidste ende skyder penge i vores selskab. Adgangen til venturekapital herhjemme er ret god. Altså lige været studier viser, at Danmark scorer nummer 1 i Europa med altså danske ventureselskaber i forhold til landets størrelse, er vi faktisk ret godt med.